Da H.C. Andersen døde i 1875, var det for alvor slut med eventyr. Tidens smag ændrede sig. Nu skulle det være slut med den romantiske tankegang. Men blev fantasien de store følelser. Digtene beskæftigede sig ikke længere med det skønne og det gode og det sande, men med hverdagens problemer. Den nye periode blev kaldt det moderne gennembrud, og med god grund, for der var virkelig tale om, at samfundet blev moderne. Et væld af nye tanker og idéer blev skabt. Den danske befolkning havde hidtil stort set levet af landbrug, fiskeri, håndværk og handel. Men nu kom industrien for alvor til at spille en rolle. Varerne blev massefremstillet på fabrikkerne, og det kom til at virke som en magnet på mange landarbejdere. Byen voksede, og elektricitet, jernbaner, telegraf og andre videnskabelige opfindelser skabte helt nye muligheder. Det var ikke kun bylivet, der var under forandring. På landet blomstrede andelsbevægelsen. Bønderne sluttede sig sammen i skabte et fællesskab, mejerier, slagterier, forsikringsselskaber og meget andet. Den 26. juni og 1869 blev Martin Andersen født på Christianshavn. Hans forældre var stenhuggeren Hans Jørgen Andersen fra Bornholm og Mathilde Meins fra Falster. Han voksede op i det meget fattige arbejderkvarter Sankt Annegade. Da familien levede i fattigdom, flyttede de til Lægeforeningens sociale byggeri, som var nogle lejligheder, der var stillet til rådighed til fattige af Lægeforeningen. Dog forbedrede det ikke deres situation, så i 1877 flyttede familien til Nexø på Bornholm. Martin fik arbejde, fra han var 11 år gammel. Da han blev konfirmeret, kom han ud og arbejde som knægt på en bondegård. Dog skulle han arbejde som en voksen. Her fik han også et stort indblik i arbejderklassens liv, og lovede sig selv et meget bedre liv, når han blev voksen. Da han ikke kunne finde en meget bedre læreplads, måtte han arbejde som skomager. Da han var færdig med sin lærer, var han arbejdsløs, og måtte derfor klare sig som løsarbejder. Om vinteren flyttede han op på folkehøjskolen, hvor han i stedet for betaling fik gratis undervisning, og her fik han smag for at skrive. Over de næste fire vintre fik han undervisning på Bornholms Folkehøjskole og den berømte Folkehøjskole Askov i Jylland, da han fik finansiel understøttelse af staten og private velløn. I Askov boede han ved Mathilde Molbæk, digteren Christian K.F. Molbæks enke. Nexøs barndom og ungdom gjorde, at han havde nogle fantastiske erindringsminder, som bidrog til hans senere digtning og skriverier. Nexø debuterede den 10. juli 1893 med en avisartikel om Sankt Hans Aften på Bornholm. Frem til 1905 skrev han sig igennem en masse tidstypiske temaer og stilarter. I artikler og noveller om spansk og dansk almue viste han, at fattigdommen er international, og satte stor fokus på det, som havde hele verden. Den sydlige underklasse beskrives som et udbyttet, men ubekymret fællesskab, mens den danske og ikke mindst den bornholmske almue skildres gennem sine stærke originaler, der som muldskud sender bud op om uberegnelige kræfter i dybet. I rejsebøgerne mod Dagningen, som er skrevet i 1923, og To verdener, skrevet i 1934, skildres den russiske revolution som indfrielse af underklassens lykkedrøm. Han var i 1930'erne en fremtrædende skikkelse i den internationale antifascistiske bevægelse. Der var ikke meget i Nexøs ungdomsforfatterskab, der kunne angive, at han i en moden alder skulle blive en international berømt proletarforfatter og socialist. Først efter udgivelsen af Pelle Erobreren tilsluttede han sig i en alder af 41 til den politiske arbejderbevægelse fra 1910 som socialdemokrat, og fra 1918 som kommunist. I 1941 blev han sat i fængsel som kommunist, og herefter flygtede han senere til Sverige og rejste derfra til Sovjetunionen. Der talte han i Moskvas radiosender til det besatte Danmark og Norge. Efter befrielsen engagerede han sig i internationalt fredsarbejde og flyttede i 1951 under den kolde krig til Dresden i DDR, hvor han blev udnævnt til byens æresborger. Efter mange års forberedelse udkom i 1906-1910 Pelle Erobreren, som nok er en af Martin Nexøs allermest kendte og anerkendte værker. Pelle Erobreren blev taget til hjertet, først af de danske, så af de tyske arbejdere. Herfra bredte romanens berømmelse sig til hele verden, hvor den og senere Ditte Menneskebarn skaffede ham en international platform for politiske virke. Ditte Menneskebarn udkom i 5 bind, i 1917-1921. Han var tæt knyttet til sin mor, som han også delegnede Ditte Menneskebarn til. Både Pelle Erobreren og Ditte Menneskebarn er senere blevet filmatiseret
og har vundet adskillige priser. Martin Anders Nexø døde i år 1954, men stadig, næst efter H.C. Andersens eventyr, er Pelle Erobreren fortsat det mest udbredte danske digterværk i verden, og nyudgivelser og nye oversættelser af flere af Nexøs bøger foretages stadig.